Det er, hvor folk kan skrive ind med gode råd, og de kan også sende en opskrift, og så er det sådan, vi kårer en ugens opskrift hver uge, og det gjorde vi altså i sidste uge. Og det var faktisk en opskrift, der bestod af valnødboller, og det lød ret spændende. Jeg kan godt fortælle, at jeg har lavet dem, og de smagte simpelthen godt. Og det var altså Kirsten Jørgensen fra Karsevinget 7, som bor i Middelfart, der har skrevet den her opskrift ind til os. Var det dem der, du bød mig på i onsdag? Ja, De sagde du slet ikke? Ej, det var godt. De var virkelig gode. Det gjorde det. Det må vi sige. Jeg synes, at vi skal løbe opskriften igennem, men det synes jeg, du skal gøre. Synes du, jeg skal gøre det? Så gør jeg det. Til valnødboller skal man bruge 25 gram smør. Man skal bruge 2,5 dl sød eller letmælk. 1 dl kernemælk. 25 gram gær. 1 teskefuld groft salt. Og 100 gram hakkede valnødder. Og så skal man bruge 400 gram hvedemel. Og til pensling, der skal man altså bruge sammenpisket æg. Og når man har smeltet smør og tilsat mælken, så hælder man blandingen i en skål. Tilsætter kernemælken, så rører man gæren ud deri. Så tilsætter man de andre ingredienser og slår dejen godt sammen. Så dækker man med et låg og stiller den til hævning et lunt sted i cirka en time. Og når den så er hævet godt og grundigt hedder det, så tager man dejen ud på et minedrysset bord og ændrer den rigtig godt igennem. Dejen den deles så i 20 stykker, og de formes til små boller. Og de skal så igen efterhæve i cirka 45 minutter, og det kan man så bare lade dem gøre på bagepladen. Og når det er gjort, så pensler man dem til sidst med æg, og så skal de bages midt i ovnen til cirka 225 grader. Altså cirka et kvarter til 225 grader. Det var altså Kirsten Jørgensen fra Karsevinget 7, der er så venlig og skrive en opskrift ind til vores lille brevkasse. Vi kan fortælle, at der er allerede mange, der har gjort det, men der er også mange, der har sendt råd ind til os, gode råd, som vestjyske lyttere har glæde af. Det er nemlig rigtigt, hvad du siger. Vi har fået utrolig mange gode råd. Rigtig, fornuftige råd, vil jeg sige. Jeg synes virkelig, når vi har læst brevene, så er det fede ting, det der også. Det siger vi i hvert fald mange tak for. Dem læser vi selvfølgelig også op. Det gør vi, men inden vi tager næste stykke musik, så synes jeg lige, at vi skal tage et af brevene, for der er kommet et meget flot i her, hvor der også står kaffepausen nede i det ene hjørne, som jeg også fortalte, I skulle gøre. Der står faktisk her er et par gode råd, og det er hilsen Pia Hansen fra Middelfart. Hun har sådan set ikke skrevet mere, men det er da også helt i orden. Og nu når vi snakker om at bage, så har hun sådan et lille råd med her, at der er sådan en tid, at man skal overtrække en kage med chokolade. Og det gør man allerlettest ved at fordele nogle små chokoladeknapper ud over hele kagen, mens den endnu er helt varm. Og så efter et par minutter, så er chokoladen jo smeltet, og så er den lige til at smide ud i stiv. Det lyder da dejligt og logisk, ikke? Simpelthen. Men jeg har endnu en, der handler om kaffe. Det er, når termokanden den drypper. Det er jo ikke så godt. Det må du nok sige. Det der med at få pletter på du, det er ikke så smart. Det er træls. Ja. Altså, hvis du altid har kaffepletter på din du, fordi kanden den drypper, så gør som jeg gør. Gå i den lokale supermarked eller hos materialisten og køb nogle af de tykke hårelastikker, som de unge bruger til hestehaler. Det er det, jeg har. Ja. Og så skal man sætte et hårelastik rundt om kanden, og du har altid at strømmefanger. PS, elastikkerne kan skimaskes. Og de behøver også meget dekorativt her, jeg kan lige sige, de spås jo utrolig mange flotte farver og uniformer. Ja, det er jo noget, du har forstand på. Det må du nok have lov at sige. Ja. Oven på alt det her, så synes jeg, Randi, vi skal have noget musik. Hvad er det for noget? Ja, skulle vi ikke tage en gang med Shubidua? On the radio.